Når vi taler nyeste trend inden for gødningsspreder, ja, så er det svært at komme uden om danske bogballe. Og her ved danske bogballe, ja, der har man oplevet en stigning i gødningsspreder på større arbejdsbredder. Cirka 80% af de spreder, der bliver solgt i Danmark, er på 28 meter og derover, og det stiller krav til gødningsspreder. Her der står Michael fra Bogballe. Goddag, Michael. Ja, hej Morten. Velkommen til. Ja, tak for det. Og Michael, det her med større og større arbejdsbredder, hvad er det for nogle krav, det blandt andet stiller til gødningssprederne? Jamen, jo større arbejdsbredden er, jo vigtigere bliver kantspredningen jo faktisk for brugeren. Fordi arealet, der andrager selve kantspredningen, det bliver større, jo bredere, jo større arbejdsbredden er. Så derfor har vi været lidt i værkstedet for at udvikle noget nyt og noget optimeret kantspredning. Og det er det, vi viser her på Agritechnica 2023. Det kan du nemlig tro, at det er det, vi har gjort. Og det består egentlig af, det der er interessant for danske bønder, det er egentlig, der er to trin i det her. Fordi en ting er, at vi har en helt ny Isobus-brugerflade med ned, som er sådan en fuld touchscreen. Og den vi ser på her, det er på en John Deere. Yes, det er på skærm. John Deere. Og der kan man simpelthen bare gå ind og sige, at jeg skal have 28 meters arbejdsbredde, bum, og siger OK. Der, og så er den skiftet med det samme. Så vil den selvfølgelig lige gøre opdatere sporbredden. Så alt, hvad der har en ramme omkring, det er noget, du kan trykke på og ændre på. Så hvis nu vi siger her, dosering, der kunne jeg sige 300 kilo per hektar, OK, bum, så er den indstillet. Ja. Og det samme gælder arbejdsbredde og indsundningsværdi osv. Så der er simpelthen direkte adgang. Det er sådan en fuld touchscreen. Og så har du hernede knapperne til blandt andet til kantspredning. Ja. Den der. Der kan du se, der har vi normal og tilskæl og fraskæl. De fleste danske bønder, de kører det, der hedder tilskæl. Ja. Så det er gødning helt ud til kanten? Yes. Og der har vi jo en ny funktion her, der siger, at man kan vælge kantspredning, om det skal være til højre side, eller skældet skal være til venstre side. Og det kan du gøre, mens maskinen er under drift. Så det vil sige, at det er lige meget, man kan højre eller venstre rundt på marken? Det er fuldstændig ligegyldigt i dag, ja. Man skal bare vælge, hvilken side man har skældet til, når man er i gang med kantspredning. Ja. Og det giver jo nogle fordele i forhold til, hvis du har remiser inde i marken. Der har man jo været lidt bundet op af, at vi skulle altid køre med skældet til højre side. Med det nye system her, der kan du jo frit vælge. Det kan bare passe ind i din kørestrategi, eller din logistik på marken, hvilken vej kører du rundt. Fordi det kan være, at du kører den anden vej rundt med sprøjten, end du gjorde med gødningssprøjten tidligere. Og for at illustrere det her, ja, så har Bogballe lavet en ret fin animation, som netop viser, hvilke fordele det giver at kan køre højre og venstre rundt med kantspredning og kan indstille det på farten. Så snart han har trykket på knappen, jeg vil have skældet til højre side, jamen så er vi i gang. Og som pilene indikerer her, jamen nu har vi skældet på højre side. Men han kunne også have kørt venstre om. Det her, det er 3 forskellige doseringsstrategier, som vi har indbygget i den nye software også. Man kan køre med henholdsvis 90%, 100% eller 110% mængde på skældet. For de fleste danske bønder er det nok 90% strategien, der er den rigtige, fordi man har en masse overlapning for gyldevogne osv. Så kommer vi hen i et hjørne af marken, og den skulle vi også gerne have spredt ud på bedst mulig måde. Og der bruger vi igen sektionskontrollen til at lave vores hjørnespredning. Det vil sige, at den lukker ned for den ene spredskive og åbner så gradvist efterhånden, som den kommer ud i marken, ud i marken, altså forbi GPS-referencelinjen. Og nu kommer vi hjem igen til startpunktet her. Og der kan chaufføren så faktisk, mens han kører, og det hele det er stadigvæk klar til at sprede, så kan han skifte til normalspredning og fortsætte ned ad det første spor. Så det ser ret effektivt ud, det her. Ja. Og lige om lidt, så har vi jo en udfordring, for så skal vi rundt om en remise. Og nu har vi jo kørt højre rundt til skældet. Og hvad sker der her, Morten? Pludselig så har vi skældet til venstre side. Så skifter han bare. Ja, så vælger han bare lige, at han vil køre med skældet til venstre side og køre rundt om remisen. Og når han er færdig med det, så kan han, vi siger on the move, så kan han jo skifte tilbage til normalspredning og fortsætte ud i normalspredet. Ja. Med et normalspredbillede her. Og den her mark, den er jo ekstrem. Den indeholder jo en hel masse lægebælter også. Det er ude fra Vestjylland et sted. Ja. Og der ser du jo faktisk her, at alle de strategier, du i virkeligheden skal bruge, altså, eller kantspredmetoder, du skal både sprede til højre og til venstre, du skal med normalspredning. De forskellige farver der, de viser ret fint, at når det er rød, så har han kørt til har han og gul til venstre. Yes, ja. Og når den er blå, så er det bare normalspredning. Normalspredning, ja. Yes. Så på den her mark, der er ikke ret mange træk normalspredning. Der er det mere kantspredning, der er vigtigt på arbejde. Yes, det er det nemlig. Og det gør det jo så meget desto vigtigere, at kantspredning er i orden, når du har sådan en mark med sådan en. Yes. Og hvordan er det kantspredning, det fungerer her på sådan en bogballespreder? Jamen, med det nye system, som vi kalder Dynamic Headland,
der gør vi det, at vi bruger den velkendte indsender rotationsretning, hvor vi har spredskiverne, der overlapper hinanden. Det bruger vi nu også til kantspredning, når vi har det i kombination med vores Section Control Dynamic, det vil sige vores kilespredningssystem. Det vi har gjort, det er, at vi har tilføjet en ekstra funktion til kilespredning ved at i stedet for at køre spredbillederne asymmetriske, altså det er jo det, man typisk gør i en kile, der prøver man på at tage noget gødning væk fra kilen, enten til den ene eller til den anden side. Med det nye system her, der bruger vi kilespredningssystemet på en ny måde, altså de samme komponenter, man får bare en ekstra funktion, og det gør vi simpelthen ved at køre de 2 aktuatorer, der styrer spredbillerne, de kører ud i en asymmetrisk position, og så kan du enten lave et skel til højre side eller et skel til venstre side, afhængig af, hvor de her aktuatorer de står henne. Der sidder en her i den her side, og så sidder der en tilsvarende over i den anden side. Ja. Og hvis nu jeg prøver at skifte til kantspredning, nu prøver vi at køre skel til højre side. Nu står den i skel til højre side, ja. Og det er faktisk ikke ret meget, der skal til for at få den om i venstre side. Vi kan lige prøve at bryde det rundt en gang. Det var det hele, Morten. Mere skal ikke bevæge sig. Ja, jeg fik det lige, ja. Det var ikke ret meget, der skal faktisk ikke mere til, til at flytte skellet fra højre til venstre side. Ja, det var godt nok voldsomt lidt. Okay. Ja. Ja. Hvad gjorde bogballet før det her system? Jamen der vendte vi jo omløbsretning på spredskiverne og havde et spredbillede ud til skellet, altså med halv arbejdsbredde, og så spredte vi en normal spredning ind i marken. Og det gjorde vi simpelthen ved at køre baglæns på spredskiverne. Så når man gør det, så har man jo 2 individuelle spredbilleder, et på højre side og et på venstre side af maskinen. Hvorfor er det, I har lavet det her system om igen? Det vil jeg gerne lige forklare dig herovre ved bordet. Ja. Der kan jeg lige vise dig, hvordan det fungerer. Fordi hvis du kigger her engang, Morten, så har vi det gamle system, det vi kalder trendsystemet. Der har vi et kantspredbillede her. Så det der, vi har her yderst, yes. Det lyder det er ved 0. Det er markskældet. Ja, det her det er markskældet, ja. Og det her det er en 36 mm spredkurve. Ja. Og der kan du jo se kantspredbilledets form her. Der sker et eller andet herinde, hvor vi har en lille underdosering. Og så var det, vi tænkte, det er fordi, der mangler noget overlapningszone i virkeligheden. Ja. Så hvis man nu benytter den samme omløbsretning som til normalspredning, så kan man gå fra at have en kurve, der har en lille underdosering herinde på marksiden, til faktisk at have en kurve, der stort set er helt lige. Og med en rigtig, rigtig fin kantspredning også. Yes. For det er jo ikke fordi, at det, I lavede indtil i år, var noget skidt. Nej, det er overholdt hele den europæiske norm for. Ja, fordi, og det er lidt vildt, at du fortalte før, at der er simpelthen en europæisk norm for kantspredning. Ja, den hedder EN 13739-1. Den kender alle jo. Ja, det de gør. Ja. Så det, I har opnået her, det er faktisk, I overholdt normen før, men det gør du der, at man får mere ensartet spredbillede. Nu har vi optimeret på den, plus vi har fået alle de fordele med, at man kan skifte under drift og have kantspredning til højre eller venstre side, afhængig af, hvad man har brug for. Og det giver jo nogle. Alene det at køre indsender på kantspredning giver nogle kæmpe fordele i forhold til overlapningszonerne. Og lige præcis det med indsender, det er måske værd at nævne, fordi lige nu der står vi på bogbalstanden, og herovre bagved jer, der står Bredal, og de 2 danske producenter af gødningsspreder er sådan set de eneste i hele verden, der kører indsender. Det er korrekt. Og skal vi lige prøve at tage forskellen? Hvad vil de indsender? Hvad vil det sige til dem, der nu ikke lige ved, hvad... Jo, det kan vi godt lige prøve. Indsender, det er jo et spredsystem, hvor at skiverne roterer ind mod centret af maskinen. Og det betyder, at den ene side overlapper den anden. Den ene hånd tilgiver den anden. Ja. Og det er det, der er rigtig godt til normalspredning, fordi du tilgiver eller overlapper flere gange. Og det andet system, der findes, som vi har brugt til kantspredning hidtil, det hedder off-center-system. Der roterer skiverne væk fra centret af maskinen. Det vil sige, der har du et spredbillede til den side og et andet spredbillede til den her side. Og i midten er der en reduceret overlapningszone på ca. 110 grader. Og de grundlæggende forskelle mellem de 2 systemer, det er overlapningszonen, hvor du på et off-center-system har 110 grader, så har du på et in-center-system 180 grader. Og det giver nogle overlapningsfordele. Og dem benytter vi også nu med de store arbejdsbredder på kantspredning, fordi det giver jo, som testen her viser, et bedre spredbillede også på kanten, når du kører in-center. Og hvordan er det her nye kantspredningssystem? Er det kun til nye spredere fra 2024? Nej, det er det faktisk ikke. Alt, hvad der har det, der hedder en EasyBoost Controller generation 2, det vil sige maskiner produceret fra 2018 og frem efter, de kan opdateres med ny software.
Og hvis du har Section Control Dynamic på maskinen, altså det her til at styre spredbilledet med, til kilespredning, så får du en ny kantspredning og en ny ISO-brugerflade i sådan en opdatering. Og de kunder, der kører med vores egen kalibrator TOTS, altså vores egen monitor, det er kunder, dem er produceret fra 2020 og frem efter, de kan få en tilsvarende opdatering, hvor de også får det nye kantspredningssystem med i softwarepakken.